Ja, vi har taget Den lille pige med svovlstikkerne, skrevet af H.C. Andersen, i, 1848. For helvede. Sådan her. Den starter ud med at have noget livsled, faktisk i allerførste sætning. Det var så grueligt koldt, det snede, og det begyndte at blive mørk aften. Det var også den sidste aften i året, nytårsaften. Her der viser han noget dårligt, noget træls. Ja. Og så ligesom har han allerede i første linje her et symbol på døden, på livet slutter. Ja, så har vi her næste, der gik nu en lille pige på de nøgne små fødder, der var røde og blå af kulden. Og det er også igen livslede, fordi det er jo et tegn på, at hun har det helvede til. Ja. Og ved at egentlig fryse ihjel allerede der. Ja, og det er samme, det går egentlig lidt igen her. Hendes små hænder var kolde. Eller hvad står der? Var næsten død af kulde. Ja, var næsten død af kulde her. Igen sammen for. Ja, det er meget beskrivende her i starten. Og første del af teksten ligger meget, meget, meget vægt på den døde del af hende. Den næsten ikke i live længere. Men så ændrer teksten lige pludselig karakter, hvor hvor brændte den. Det var en varm, klar lue. Her beskriver hun, når hun tænder den første stik. Her får man lidt den her romantiske følelse med, at der er egentlig noget, der er godt i livet. Det lys i mørke, hvor hun har det dårligt, og så tænder hun den her solstik, og så bliver hun dejlig sådan varm indeni. Tænker på nogle gode ting. Og det kommer igen her lige efter, at der beskriver hun også den følelse, hun får af solstikker, med at hun egentlig har det godt lige pludselig. Hun er i et varmt hjem, og alt er egentlig godt og idyll. Men så straks bliver den her følelse slukket, da solstikken bliver slukket. Ja, fordi så slutter lykken jo for hende, at det hun ellers lige havde i et kort sekund, der har hun jo mistet lige så hurtigt igen. Og så er hun tilbage til sin livslede. Så stryger hun så en ny næste, hvor hun så får den her forestilling af bordet i en varm dejlig stue med en skinnende hvid dug med fin porcelæn og dejlig dampende stegt gås. Ja. Og forestiller sig også, at den begynder at danse. Ja, og så igen, så ser man, så da den slukkes, den her solstik, så får hun det akkurat ligesom før, at så er det jo koldt og mørkt igen hele hendes verden. Ja, så tænder hun så en tredje tændstik, og så ser hun så julen, eller et juletræ, som er et symbol på den gode tid i mørket. Det lys i mørket og sådan noget. Men igen så bliver den her følelse hurtigt slukket igen, når tændstikken kommer. Det er meget det samme, der går igennem her i der. Ja. Og har vi så har vi her. Ja. Nu skal vi se. Og det er jo det her, hvor man så er det ikke der, hvor den går ud, tændstikken, at hun så ser sin mormor for sig. Og det er egentlig det er egentlig det hun har mest kært i livet. Det hun siger, den eneste, der var god ved hende. Og det er jo rimelig tragisk, kan man sige. Og det derfor hun så egentlig har glæden, selvom hun ikke har sin mormor, men hun føler lige, hun er ved hende. Ja, så strøger hun så en tændstik, og så igen så får vi sådan nogle romantiske ord som skinnede, som mild og velsignet. Igen så forklarer den meget med at det er godt. Ja, så har vi Tag mig med. Jeg ved, du er borte, når solstikken går ud. Borte ligesom den var med kakkeloven, den dejlige gåsesteg og det store velsignede juletræ. Men hun vil gerne op og være sammen med hendes kære mormor igen, fordi at hun savner hende rigtig meget. Og det er også som tidligere sagt, at hun var den eneste, der var god ved hende. Og det går igen her med, at der stryger hun så alle svovlstikkerne
for at prøve at holde fast på sin mormor, men det kan hun egentlig ikke, selvom hun prøver så vidt som muligt. Ja, og det er så igen med, at de lyste op de deres forhold til kontent, og det er det klareste, hun har oplevet. Og som man siger, mormor har aldrig før været så smuk, og det viser jo, at siden mormor hun var den eneste, der havde rigtig holdt hende kært, så er det der er bedste øjeblik i hendes liv nærmest. Og her til sidst, så får vi så et indblik på, hvad der rent faktisk sker, og hun er så frosset ihjel her om natten, og igen, det er en meget romantistisk tilgang til det hele, hvor man tror, det er så smukt, men hun er rent faktisk bare frosset ihjel og sådan noget. Men igen, så har man lige den der lille smule romantisk følelse ved, at hun har oplevet noget smukt. Det kan godt være, hun er bort nu, men hun har stadigvæk haft den her smukke oplevelse sammen med sin mormor. Hun har haft en dejlig god sidste oplevelse.